Dagens program. Vi er i gang med en velkomst ved mig. Jeg håber, I kan se min skærm. Så kommer vores centerleder lige og fortæller lidt mere om iCrofts og hvad Organic RDD-programmet er. Og så kommer Merete Studnitz og fortæller om de to projekttyper, og bagefter fortæller hun om de 6 kriterier. Så kommer Malene Jacobsen og fortæller om de særlige krav og de økologiske principper og regler. Og så fortæller Merete om en 2-siders projektidé, I har mulighed for at sende ind. Og så holder vi lige en pause. Og så går vi lidt mere i dybden med ansøgningsmaterialet, hvor Anton han vil fortælle om kommunikationsdelen, og Henriette fra GUDP vil fortælle om et af skemaerne, og Malene Jacobsen og Merete Studnitz, de vil uddybe det hele til sidst. Og så slutter vi af for i dag. Jeg tror, det var det hele, så jeg vil gerne give ordet videre til Jacob. Tak skal du have, Janne. Godmorgen alle sammen. Jeg vil også gerne byde jer velkommen til det her møde. Jeg skal lige give jer en kort indflyvning til iCrofts og hvad vi laver. iCrofts står for International Center for Research in Organic Food Systems, eller på dansk plejer jeg bare at sige Forskningscenter for Økologi. Vi blev oprettet i midt 90'erne med det formål at bidrage til at videreudvikle økologien som en markedsdrevet konkurrencedygtig dansk økologisektor, og det skal vi gøre gennem forskning og udvikling. Vi har en bestyrelse, som er udpeget af fødevareministeren, så formanden er udpeget direkte, og så er der en række, som er udpeget efter indstilling fra en række organisationer, så vil sige sektoren, Økologisk Landsforening, Landbrug og Fødevareøkologi, Dansk Industri, Forbrugerrådet, Biodynamisk Forening, og så er der repræsentanter fra universiteterne og fra Forskningsrådet. Og opgaven det er at koordinere det danske Organic RDD-program, som vi gør i samarbejde med GUDP, og har gjort siden oprettelsen af GUDP, så de sidste godt og vel 10 år, og nu er vi nået til den 10. runde. Vi koordinerer også det, der hedder CoOrganic, som er et netværk af funders over hele EU, som investerer i forskning inden for økologi. Fra at have været et ERNet de første 20 år, så er CoOrganic nu blevet et netværk, som spiller ind i de partnerships, som lige skal til at igangsættes. I kender måske Partnerskab for Agroecology, som lige er startet her i januar, og meget snart kommer med et call, hvor økologi også indgår. Og så kommer der senere på året et partnership, og som handler om fødevaresystemer, Future Foods, som også vil have udbud af forskningsmidler for både økologi og konventionelt. I begge forskningsprogrammer, især i Organic RDD, der er fokus forskning, koblet sammen med udvikling og demonstration. Det er typisk universiteter sammen med virksomheder, rådgivere, landmænd, organisationer, som deltager i projekterne, og vi lægger meget vægt på den her inddragelse, at forskningen altid er anvendelsesorienteret og foregår i samarbejde med brugerne og de interessenter, der er. Og så lægger vi meget vægt på formidling, altså at resultaterne bliver formidlet, så de kan komme ud og arbejde. Næste slide. Jeg har prøvet at illustrere lidt nærmere, hvad vores rolle er i den her innovationscirkel, hvor den praksis, der er, leder til refleksion over hvad kan man sige, udfordringer og muligheder, som giver anledning til, at der skal noget ny viden på bordet, nogle nye metoder, altså forskning og udvikling, som gerne skulle lede til nogle forbedrede metoder, som så kan implementeres i praksis. Og jeg prøver at illustrere iCrofts rolle i de lyse firkanter, hvor det dels er at udarbejde en forskningsstrategi for området, og det er bestyrelsen, der står for det med støtte for os, og vi inddrager selvfølgelig interessenter så bredt som vi kan. Og vi udarbejder en strategi til den nuværende bestyrelsesperiode, som hedder Forsknings- og udviklingsstrategi 2023. Den kommer jeg lige tilbage til. Så er det selvfølgelig at få sat gang i noget forskning, udvikling og innovation i form af Organic RDD-programmet og også på europæisk plan. Og det er det, vi skal snakke om i dag. Og der er en vigtig del selvfølgelig, at det bliver formidlet ud og kommer i arbejde og bidrager til forbedringer og ny praksis. Næste slide.
Vores forsknings- og udviklingsstrategi 2023, den kan I finde på EIKOFs hjemmeside. Den findes også i en engelsk version, og er der nogen, der har lyst til at sidde med... Det kan man ikke vise med sådan en baggrund på. Nå, jeg vil lige stikke den op for en kamera, det kunne man ikke. Men vi har den i trykt version. Hvis nogen er interesseret, så skal I bare sige til, så sørger vi for, at I får den. Den har 6 hovedområder eller fokusområder. Cirkulær bioøkonomi, klima og miljø, biodiversitet, sundhed og velfærd, fremtidens økologiske forbruger og økologien som levevej. Og det er den, der sætter rammen for de projekter, som vi gerne ser fremme. Den er bygget op sådan, at den dels beskriver, hvad er det overordnede formål og visionen, og så for hvert fokusområde, så er der en introduktion til, hvad det er for nogle... Hvad er det for et område? Vi prøver at udfolde det lidt med nogle eksempler. Og læg mærke til, at det er eksempler, der er nævnt. Så den er jo ikke udtømmende på den måde, at den nævner alle emner, men den prøver at rive et problemfelt eller indsatsområde op og give nogle eksempler på, hvad det kunne være for nogle forskningsindsatser. Næste slide. Det vi så har som rolle i EIKOS-sekretariatet, sammen med bestyrelsen, det er jo, at bestyrelsen dels siger, hvad skal fokus være for det call, der er nu, og nu er det Organic ID10. I nogen har det været en del af strategien, som har valgt ud. I år er det hele strategien, som man kan søge indenfor. GUDP modtager ansøgningerne og sender dem videre til os i EIKOF, som står for at evaluere dem. Det første, vi gør, er at finde internationale eksperter til at stå for den forskningsfaglige evaluering. Dels af selve projektet og af teamet. Så gennemgår vi den tekniske del af ansøgningerne og lægger den frem for bestyrelsen, som så er dem, der prioriterer, hvad er det for nogle projekter, man ønsker fremmet inden for den økonomiske ramme, man nu har, og indstiller det til GUDP-bestyrelsen, som har den formelle endelige beslutning. Og det er også GUDP, der sender de endelige bevillingsbrev ud. De projekter, der bliver sat i gang, der følger vi fra EIKOS-sekretariatet fremdriften i projekterne. Det vil sige, at vi følger med i projekterne. Vi møder gerne op til projektmøder, i hvert fald en gang om året. Og vi forsøger så bedst muligt at understøtte, at resultaterne kan realiseres og formidles. Så det vil sige, at udover at vi selvfølgelig følger op og kigger på statusrapporter, så er vi aktive i forhold til at følge projekterne og understøtte jer og ansøger altid velkommen til at kontakte os, hvis der er spørgsmål. Næste slide. Som jeg lige kort nævnte, så er det sådan, at her i Organic ID10-programmet kan der søges inden for alle 6 fokusområder. Som udgangspunkt bør projekterne bygge på en fødevaresystem tilgang og være helhedsorienteret. Vi ser gerne, at I inddrager værdikæden og brugerne af den viden, som produceres. Og det kan man jo tænke længere over, hvordan laver man så bred en tilgang i et projekt, som skal grave ned og skaffe noget ny viden. Det betyder ikke, at man skal have forskning og skal skaffe ny viden på alle områder. Man skal adressere nogle udvalgte områder inden for et eller flere fokusområder. Men gennem den tilgang, man har til projektet, skal man forholde sig til, hvordan passer det her ind i en fødevaresystemtilgang, altså hvordan påvirker det hele systemet, og ikke kun fokusere på det ene delelement, man graver ned i, men have øje for, hvad er det for nogle perspektiver, det har i en bredere sammenhæng. Næste slide. Så de udvælgelseskriterier, der er, det er grundlæggende en forskningsfaglig kvalitet. Den kommer jeg lige tilbage til, hvad det betyder. Så er der grønne effekter, som vi også kender fra GUDP, som Merete kommer og uddyber bagefter. Så lægger vi vægt på en god plan for formidling og for brugerinddragelse. Den kommer vi også ind på senere. Der skal være økonomiske effekter, hvis relevant, har jeg skrevet i parentes. Og det betyder, at det ikke er noget krav, at der er en forretningsplan. Det er sådan, at 20% af midlerne kan gå til projekter, uden en forretningsplan, mens 80%, så mindst 80% så går til med projekter med en forretningsplan. Det kommer vi også
ind og uddyber noget mere. Men det betyder, at det ikke nødvendigvis er udbytte, som kan realiseres af en konkret virksomhed i en forretningsplan. Der kan være tale om samfundsgoder som dyrevelfærd eller biodiversitet eller andre ting, som ikke umiddelbart kan omsættes til en forretningsplan for en konkret virksomhed. Men ofte vil jeg sige, at der kan være en økonomisk effekt, eller man kan beskrive en økonomisk effekt på samfundsniveau, selvom det er et projekt uden forretningsplan. Og endelig så er der relevansen selvfølgelig og potentialet i forhold til udvikling af økologisk jordbrug og fødevaresystemer, som er succeskriterier eller udvælgelseskriterier, når det endelig kommer til at udvælge projekterne i bestyrelseslokalet. Og jeg skal lige gå ind i det med forskningsfaglig kvalitet og relevans, inden jeg giver ordet videre til Merete. Næste slide. Som sagt, så starter det med, at projekterne bliver sendt i forskningsfaglig evaluering hos 3 uafhængige internationale eksperter, altså hver projekt til 3, og vi grupperer projekterne sådan, at eksperterne de har flere projekter, og altså der bliver en alignment på tværs. Og det, de bliver bedt om at vurdere, det er det, der hedder Sound Concept and Quality of Objectives. Det er Progress Beyond State of the Art. Og så det Quality and Effectiveness of the Scientific and Technological Methodology and the Associated Work Plan. Så det er selve projektet og tilgangen og metoden, der bliver evalueret der. Og så er der 2 kriterier, som handler om de kompetencer, I går ind med som projektteam, altså quality and relevant experience of the individual participants and quality of the consortium as a whole. Hvor man vurderer, er der de forskningsfaglige kvalifikationer til stede til at gennemføre projektet og også til at lede projektet. Næste slide. Til slut, og det er jo meget det, der foregår i bestyrelseslokalet til sidst, der er det relevansen, der selvfølgelig også er et vigtigt kriterie. Er det her projekt relevant og har potentiale i forhold til videreudvikling af en bæredygtig, markedsdrevet og konkurrencedygtig dansk økologisektor? Er det et projekt, som styrker økologiens troværdighed og bæredygtighed? Og så er det selvfølgelig vigtigt, når det er et økologisk forskningsprogram og det er økologiprojekter, at de tager udgangspunkt i økologiens principper. De 4 principper for økologisk jordbrug, som defineret her i forum, og i EU's økologiforordning, som er den ramme, selvfølgelig økologien og den økologiske fødevareproduktion udfolder sig indenfor. Og endelig, så skal det jo være et projekt, som ligger inden for rammerne af ICROS forsknings- og udviklingsstrategi. Så tag et kig på den, og som sagt, så er den ikke udtømmende. Der er givet nogle eksempler, men spørg os, hvis I er i tvivl, og som I ved, så har I mulighed for at indsætte sådan et oplæg til et projekt, som I kan få respons på. Tak for ordet, og så tror jeg, det er tid til spørgsmål. Nej, jeg har da en slide mere. Vil du bladre videre, Jan? Jeg skulle lige sige, at der er 70 millioner i puljen den her gang, og at projekterne kan være op til en størrelse på 10 millioner. Og det kræver selvfølgelig, at de store projekter, at der er en virkelig er inddragelse og tværfaglighed i de største projekter, er forventningen. Og der er en ansøgningsfrist den 6. maj kl. 12. Så er det tid til spørgsmål. Så skal jeg lige høre, om der er nogle spørgsmål. Det ser ikke umiddelbart sådan ud. Så går vi videre til Merete. Der var et lille spørgsmål. Jeg så lige, der var en, der rakte hånden op. Ja, jeg har et hurtigt spørgsmål. Det var, hvis det er muligt, Sara Jæger, Aarhus Universitet. Jeg vil bare høre i forhold til det her med størrelsesorden på projekterne. Er der nogen præference for store eller små, eller ønsker I at få en balance af nogen, der er mindre og nogen, der er store projekter? Er der noget, I kan sige om det? Nej, der er ikke nogen præference der.
Vi vil gerne give rum til både store og små projekter, og det afgørende, det er kvaliteten af projekterne. Så når man kigger på den portefølje af projekter, der er, også dem, der bliver ansøgt, så varierer de. Vi har ikke nogen under nogen meget små, og det er nok, fordi der er forsknings, der altid er krav om forskning og inddragelse, så de ligger typisk fra 2 og op til den grænse, der hele tiden har været 8, og spreder sig pænt på det felt. Så det er value for money og et godt sammensat projekt, der er det vigtige. Tak. Ja, jeg håber, det var svar nok, og så giver jeg ordet videre til Merete. Tak for det. Vil du tage, der kom den. Organic IDD, det står for økologisk forskning, udvikling og demonstrationsprogram. Og som Jakob sagde, forskningsdelen er vigtig. Men forskning kan ikke stå alene. Ansøgning skal også indeholde enten udvikling og demonstration eller begge dele. Og inden for de rammer, så har vi også 2 typer projekter. Vi har et type 1-projekt, det er projekter med forretningsplan, og det skal have effekt på 1 grønt kriterie mindst, og 1 økonomisk kriterium og kriterie 6, som har med brugerinddragelse og formidling at gøre. Jeg kommer lige ind på de kriterier lige bagefter. Og så er der type 2-projekter, det er dem, der handler om samfundsgoder, og det er projekter uden forretningsplan. Og de skal så have effekt på mindst 2 kriterie 2, og et samfundsgoder, og så gerne, det må også gerne have effekt på kriterie 1 og 3, og så på kriterie 6, som er brugerinddragelse og formidling. Og så går jeg til kriterierne. Vi har det her spiderweb med de 6, det bliver lidt helt forvirret over, at jeg ikke kan pege på den, men med de 6 på 6 forskellige kriterier. Vi har 3 grønne kriterier, og så har vi 2 økonomiske kriterier, og det 6. kriterier, som er formidling og brugerinddragelse. Og som sagt skal alle projekter have effekt på mindst 1 grønt kriterie, og for type 2-projekterne, så skal det, altså dem uden forretningsplan, så skal det være samfundsgoder. Der kan godt være overlap mellem de 3 grønne kriterier, men så skal man prøve at beskrive effekten under det kriterium, der passer bedst. Næste slide. Så prøver at dykke lidt ned i de grønne kriterier. Altså troværdighed, det er set fra forbrugernes synspunkt. Og generelt så er der høj forbrugertillid til økologi, men den tillid den er på den anden side også en forudsætning for afsætning af de økologiske produkter. Samfundsgoder, det er set fra samfundets synspunkt, og også på lidt længere sigt, og det kan være noget med biodiversitet og dyrevelfærd. Og robusthed, det er så set fra producentens synspunkt, for eksempel at dyrene, jorden eller hele bedriften er mere robust over for forandringer. Næste slide. Og hvis vi så går lidt dybere i dem i hver især, projektets bidrag til øget troværdighed i forhold til de grundlæggende økologiske værdier og principper kan beskrives og kvantificeres, eller skal beskrives og kvantificeres, hvis det overhovedet er muligt. Og troværdighed set fra et forbrugerperspektiv, det kan foregå i jorden, som for eksempel forbedring af jordens frugtbarhed, at det kan være en forbedret struktur i jorden, og det kan være forbedret kulstofbinding. Det kan også foregå efter høst, som for eksempel skånsom forarbejdning. Det kan være naturlige konserveringsmidler og tilsætningsstoffer, eller det kan handle om recirkulering af for eksempel emballage, der bliver brugt til indpakning af produktet. Hvordan kan et projekt så bidrage til samfundsgoder? Det kan jo som sagt være biodiversitet, det kan også være miljø, energi og klima og dyrevelfærd og sundhed for mennesker. Og vi har på vores hjemmeside, agros.dk, en hel side, der hedder Økologiens bidrag til samfundsgoder. Der kan man få et godt indblik i, hvordan et projekt kan bidrage til samfundsgoder. Og så er der de robuste systemer, og det forstås som både biologisk og økonomisk robuste systemer. Et projekt kan udvikle et produktionssystem, hvor enkelte elementer gensidigt understøtter hinanden, hvis der skulle ske forandringer i omgivelserne.
Og som sagt, projektet skal bidrage til mindst et af de grønne kriterier, og den samme effekt kan kun beskrives under et kriterium, selvom de godt kan overlappe lidt. I skal finde det, der passer bedst. Og som sagt, hvis det er type 2-projekt, så skal samfundsgoder indgå. Næste slide. Ja, type 1-projekterne, altså dem med forretningsplan, de skal gøre rede for både proveny og videre økonomisk effekt. Og proveny er det økonomiske afkast, som projektets resultater vil generere for projektdeltagerne i år 1, 2 og 3 efter projektets afslutning og ikke senere. Og det er altså indtjening fratrukket de omkostninger, der er forbundet med at opnå resultaterne. Type 1-projekterne skal også gøre rede for den videre økonomiske effekt, og det vil sige effekt for interessenter og samfund, og det er resultaternes potentiale ved udbredelsen i sektoren. Så tallet det kan drømmes meget stort, og det bliver der også samtidig gjort i ansøgningerne, men husk alligevel at være realistisk, og I bliver bedt om at gøre rede for de effekter, I har skrevet på i ansøgningen. Det bliver I bedt om at gøre rede for ved projektafslutningen. Type 2-projekter kan også godt generere videre økonomisk effekt, og I må meget gerne gøre rede for det, og det vil også indgå i bedømmelsen af ansøgningen. Men hvis type 2-projektet mener at generere proveny, så skal I overveje, om det alligevel hellere skulle være et type 1-projekt. I skal huske at være realistiske og ærlige, for vi regner det efter. Næste slide. Så er der det 6. kriterium i spiderwebet, som handler om formidling og brugerinddragelse. I skal udarbejde en kommunikationsplan, og I skal gøre rede for brugerinddragelse. I skal frem for alt være skarpe på målgruppen. Anton kommer også mere ind på det. I skal være sikre på, hvem det er, der har interesse for jeres projekt. Det kan fx være en god idé at etablere en følgegruppe. Det kan også være en god idé at arrangere møder eller workshops, hvor brugere af projektets resultater bliver informeret og inddraget. Og det vil være en fordel for implementeringen af projektets resultater, hvis inddragelsen sker allerede tidligt i projektet og løbende, og altså ikke kun som en workshop som projektets sidste handling. I vil blive hjulpet af iCrofts forskningsformidler til formidling af projekter, og den allerførste formidling det er en projektfolder, som I kan bruge til en hurtig forklaring af projektet. Og derudover skal I skrive, hvordan og hvornår I vil formidle om projektet. Og det må meget gerne være i forbindelse og i samarbejde med andre arrangementer og projekter, fordi det kan jo skabe synergi mellem projekter og begivenheder. Og som sagt, så kommer Anton mere ind på det. Næste slide. Nå, har jeg sprunget noget over? Nej, det tror jeg ikke. Næste slide. Nej, Janne, undskyld, jeg roder i den. Prøv at gå tilbage. Der var den. Undskyld. det var egentlig bare for at samle op. Altså, brugere skal meget gerne inddrages allerede i projektplanlægning. Og formidling, det skal være en integreret del af projektet. Og I får hjælp til formidling igennem hele projektet af iCross forskningsformidler. Så må jeg vist hellere give ordet videre til en anden. Så skal jeg lige høre, om der er nogle spørgsmål til det, vi har hørt nu her. Det ser ikke sådan ud. Så går vi videre. Det er Malene. Ja, tak for det, Janne. Jeg går lidt videre, hvor jeg skal fortælle jer om de yderligere særlige krav, og det er jo i forhold til økologiens grundprincipper. Som Jakob Sehested han nævnte, så er det vigtigt, at projekterne de kommer til at arbejde inden for økologiens principper.
Og de her fire principper, som er præsenteret her, de er udarbejdet af IFORUM, som er den internationale økologiorganisation. Og de her principper blev udarbejdet i samarbejde med økologiorganisationer over hele verden, inklusiv danske økologiorganisationer. Så det er altså noget, man er blevet enige om, de her principper. Og det er jo så her, man kan sige, at økologien den udvikler sig ud fra og bliver bedre. Så er der så, kan man sige, så er der jo reglerne, som er til for, at vi kan have det økologiske regelsæt, som er til for, at vi kan have et marked for økologien. Og reglerne, de kan ændre sig hele tiden i takt med, at økologien udvikler sig. Men det skal hele tiden ske i overensstemmelse med de økologiske principper. Og i EU's økologiforordning, der er også lavet både mål og principper for økologien. Og de principper og mål, som er præsenteret der, de baserer sig på de her fire hovedprincipper. Men de kan være relevante at konsultere, fordi at de er mere konkrete og lidt nemmere at gå til, hvis man ikke har den store viden om økologi. Fordi vi vil rigtig gerne invitere projekter, som måske ikke, eller ansøgere, som måske ikke har grundlæggende kendskab til økologien, men gerne vil ind og arbejde med økologien. Så kan jeg anbefale at gå ind og læse principperne i forordningen. Og så har min kollega, hun også lavet en lille video omkring principperne, som ligger på vores hjemmeside, sammen med ansøgningsmaterialet, som I også kan gå ind og kigge på. Så næste slide, tak. Så har jeg lige lavet en slide her, hvor I kan se, hvor I kan finde og læse mere om de fire grundprincipper. Det er både på iForums hjemmeside og på iCrofts hjemmeside. Og så nedenunder så har jeg listet eller lavet et link til EU's økologiforordning, hvor man kan læse om principperne og det økologiske regelsæt. Jeg synes også, det er vigtigt at sige her, at økologien den udvikler sig, og reglerne de ændrer sig i takt hermed. Så det kan jo sagtens være, at man har et projekt, hvor man siger, at vi vil gerne arbejde med noget, som ikke er tilladt i økologien endnu, men hvor vi vurderer, at det er i overensstemmelse med principperne, og at det på et tidspunkt bliver tilladt. Så projekter, der gerne vil arbejde med at skubbe til reglerne, det hilser vi også rigtig meget velkommen. Og så er det så vigtigt, at man så i den sammenhæng gør rede for, hvornår forventer man, at der vil være en regelændring. Ja, næste slide. Tak for det. Så kom jeg på igen. Jeg skal lige høre, om der er nogle spørgsmål i forhold til reglerne og principperne. Altså, jeg kommer ind på mere omkring både regler og principper i forbindelse med ansøgningsmateriale, fordi der bliver bedt om at forholde jer til både principper og regler i forhold til projektet. Det ser ikke ud til, at der er nogle spørgsmål. Så går vi lige videre til Merete igen. Ja. Man kan godt være lidt i tvivl om, den idé, man har, passer ind i det her Organic RDD-program. Ej, der står Organic RDD 9, der skulle selvfølgelig stå 10. I har mulighed for at sende en projektidé på sådan en to-siders, og der bliver I spurgt om formål og baggrund og forventede resultater, projektets fase, formidlingsplan, projektleder, involverede partner og det forventede budget og projektperiode. Det kan være en rigtig god idé at sende sådan en to-siders version af jeres projektidé til os, så vi får sparring, hvor vi tilsætter svar i løbet af en uge, og så vi får en fornemmelse af, om det passer godt til programmet. Og så har en af vores kolleger, vil du skifte? Lavet en lille video, som handler om, hvordan man kan få sparring på sin projektidé. Den kan I se på vores hjemmeside. Så tror jeg altså, vi skal skifte allerede igen. Så er vi nået til at skulle præsentere ansøgningsmaterialet, og der er vi flere ind over her at præsentere.
Ansøgningsmaterialet ligger på Landbrugsstyrelsens side, hvor der er sådan en tilskudsguide. Og der kan man gå ind og finde Organic ArtID-programmet. Og der ligger materialet derinde. Det ligger også på ICOFs hjemmeside. Der kan I gå ind på det, der i menuen hedder Søg forskningsmidler. Så kan I finde alle ansøgningsskemaer der, og også to siders. Og de videoer, vi har omtalt i del 1 af det her møde. I forhold til ansøgningsskemaer, så har jeg listet, hvad er det for nogle skemaer, I skal indsende. Og hovedansøgningen, det er det, der hedder hovedansøgningsskemaet, det er det, der hedder skema A. Og til jer, der ikke søgte sidste år, men har været vant til, at forskningsdelen har været skulle ansøges i det separat skema E, som det plejede i GDP-ansøgninger, det er nu inkluderet i hovedansøgningsskema A. Så er der et skema B, som er et skema, som indeholder flere faneblade, og det ene det er med budget, og så er der et med et Gantt-diagram, og så er der et med milepæle og et med leveringer, som I alle sammen skal udfylde. Så er der et skema C, som er et deltagerskema, og så er der et skema D, hvis I har en ekstra forretningsplan, ud over den, som allerede er i skema A. Så er der skema G, som er en business model canvas, og den er frivillig at udfylde. Hvis I synes, det kan være lidt svært at udfylde forretningsplanen i skema A, så er der en del gode spørgsmål i den her business model canvas, som kan lede frem til, at I kan svare på forretningsplanen i skema A. Men den er altså frivillig, den skal ikke indsendes. Så har vi sidste år, der startede vi med at lave et hovedansøgningsskema, som ikke var begrænset i antal tegn, og hvor I kan indsætte kommentarer. Og det var et stort ønske fra ansøgere sidste år, og det kan vi sådan set godt forstå, fordi det kører jo tit rundt mellem forskellige partnere, det her ansøgningsskema, og der er mange, der skriver på det. Og så er det rart ikke at være begrænset i antal tegn, og begrænset i at kunne skrive kommentarer osv. til hinanden. Så det ligger også ude, både på Landbrugsstyrelsens hjemmeside og på ICOFs hjemmeside. Og vi har lavet et vandmærke over, så det skulle være tydeligt, at det ikke er en del af ansøgningsmaterialet, og det vil ikke blive modtaget, hvis det bliver indsendt i stedet for det korrekte skema A. Det er bare lige en ops på at være klar på det. Så er det sådan, så at alle skemaerne skal udfyldes på engelsk. Altså indkaldelsen og vejledningen, den er både på dansk og på engelsk, men skemaerne skal udfyldes kun på engelsk. Og så har vi gjort os rigtig meget umage med at udarbejde den her vejledning, og vi ændrer på den hver eneste år, udvikler den og får også feedback, både fra eksperter og fra ansøgere. Så vi kan virkelig anbefale jer at have den på den ene, have den liggende ved siden af jer på den ene skærm, og så ansøgningsskemaet på den anden skærm, når I udfylder. Ja, til sidst, så vil jeg egentlig gerne lige sige, at det er vigtigt at huske at få indsendt det i god tid, og få indsendt det til den rigtige e-mail. Det skal indsendes til GDP. Jeg ved godt, det måske lyder som en simpel ting, men vi får ansøgninger, som er blevet sendt det forkerte sted hen. Så vær opmærksom på, at GDP giver en kvittering på, at ansøgningen er indsendt. Så hvis ikke I modtager den her kvittering, så betyder det, at ansøgningen sandsynligvis ikke er kommet frem, og så kontakt GDP eller os med det samme. Kan vi se her? Det tror jeg var det, jeg skulle sige om det her. Ja, næste slide, tak. Så er der kriterierne for vurdering af jeres ansøgning, og Jakob, han var lidt inde på det i del 1. Altså, vi har den her forskningsfaglige del af ansøgningen, som sendes i review hos internationale eksperter, som vi så snart skal i gang med at finde, så snart vi modtager ansøgninger. Og de vurderer dels det forskningsfaglige niveau, og dels projektdeltagernes forskningsfaglige kvalifikationer. Og der vil jeg gerne lige gøre opmærksom på, at de bliver bedt om at læse de CV'er, der bliver indsendt, og CV, det skal være for nøglepersoner i projektet. Og så bliver de bedt om at læse det, der hedder den detaljerede projektbeskrivelse, som er i skema A. Så bliver de også bedt om at læse eller kigge på skema B i forhold til milepæler og leveringer i forhold til Gantt-diagrammet. Så det er lige en ops på, at det er de her ting, de læser, men mange af dem læser selvfølgelig hele materialet alligevel. Det, som jeg synes er vigtigt at sige her, det er, at vi har faktisk ofte oplevet, at i forhold til deltagernes forskningsfaglige
kvalifikationer, så er det ikke altid sikkert, at CV'erne de dækker det, som projektet omfatter, selvom når vi så bagefter snakker med projektdeltagerne, så viser det sig, at de har de faglige kvalifikationer. Og det er fordi, man ikke altid er lige dygtig nok til at målrette, eller god nok til at målrette CV'erne til ansøgningen. Så vær opmærksom på, at de kvalifikationer, personerne har i forhold til ansøgninger, de gerne vil undersøge, at det også er tydeligt i CV'erne. Og så glemte jeg faktisk en del af sine ting i forhold til den forrige slide, og det er, at alt materiale skal selvfølgelig indsendes, men vi har set, at hvis der mangler et CV, kan det godt blive eftersendt. Men altså, hvis man mangler et skema A eller et skema B, så har man ikke indsendt alt materialet. Men et CV kan godt gå, har vi fået at vide af GDP. skal vi se her, om jeg har fået det hele med. Ja, tak. Næste slide. Så er der IKOFs, undskyld, så er der IKOFs fokusområder, som Jakob også nævnte. Og de indgår jo i ansøgningsskemaet i skema A. Og her er de så bare skrevet på engelsk, men det er de 6 fokusområder. Og det jeg gerne vil sige med det her, det er, at I skal krydse af, hvor er det, I arbejder, inden for hvilke fokusområde arbejder I. Og der kan I relatere det til, hvor I skal krydse af. Det kan I relatere til, hvor I egentlig går ind og kvantificerer de grønne effekter. Vi ser tit, at ansøgningerne de krydser af i rigtig mange bokse. Og muligvis fordi man gerne vil vise, at man egentlig dækker alle områder, men det er i langt højere grad vigtigt at målrette, hvor I krydser af, fordi vi skal helst ikke kunne gætte, hvor det er, jeres fokus for projektet ligger. Så sammenhold det med der, hvor I har hvor I kvantificerer de grønne effekter. Så det giver ikke et bedre ansøgning af at krydse af i flere bokse. Så har jeg en ting til, som jeg glemte at sige, da jeg havde sliden med ansøgningsmaterialet, beklager jeg. Det, som vi gør her, når vi præsenterer ansøgningsmaterialet, det er, at det er jo ret stort, og det er jo også omfattende at skrive sådan en ansøgning, det ved vi godt. Men det, som vi dykker ned i den her lille time, eller 45 minutter, hvor lang tid det nu bliver, det er der, hvor vi oplever, at ansøger typisk har udfordringer. Så vi går ikke slavisk igennem hele materialet og taler om, hvad der er fokus på her, men der, hvor vi ser fra erfaring, at ansøger typisk har udfordringer. Så næste slide, tak. Så har jeg taget den her ud, som handler om den detaljerede projektbeskrivelse, som er i det skema A. Og den er jo rigtig, rigtig vigtig forstået på den måde, at det er her, hvor at projektet bliver præsenteret i sin helhed, og det er også her, hvor den forskningsfaglige del den indgår. Og i forbindelse med, at vi lavede, at vi inkluderede det tidligere skema E, som var den forskningsfaglige del, det inkluderede vi i skema A, der forsøgte vi virkelig at lave en, man kan sige, en rød tråd i den her detaljerede projektbeskrivelse, sådan så at det starter med baggrund og formål med hele projektet, så kommer den teoretiske baggrund og state of the art, som jo er knyttet til den forskningsfaglige del, og derefter forskningsspørgsmål, eller hvis I hellere vil fremsætte hypoteser. Og så derefter så kommer arbejdspakkerne, hvor at det er ret vigtigt, at I tydeliggør, hvad er det, der er forskning, hvad er det, der er udvikling, og hvad er det, der er demonstration. Og også angiver, hvem er det, der er ansvarlig for den her arbejdspakke. I skal huske at tænke på her, at det er det, som de internationale eksperter, det er det, de læser det her. Så en god idé, det ved jeg selvfølgelig godt, at når I laver en ansøgning, så har I jo flere partnere med, og I skriver alle sammen på delene, og det er jo selvfølgelig godt. Men det er også vigtigt, at der er måske en person, som til sidst læser det samlet igennem og ser, om der er en rød tråd. Og måske endda, hvis I har tid til det, det er jo, at I får travlt, fordi det er jo en stor, det er meget materiale at skulle igennem. Men at få en til at kigge på det udefra, så siger, at det her forståeligt. Fordi i forhold til eksperterne, så er det jo rigtig vigtigt, at metoder, analyser, forsøgsdesign osv., at det er klart for eksperterne, hvad er det, I vil her, og hvilke metoder bruger I her. Så det er altid godt at få en udefra til at kigge på det. Så er der den sidste del, hvor I skal beskrive, hvordan de enkelte arbejdspakker hænger sammen.
Og det er I jo velkommen til at skrive, men der er jo begrænset med ord i den her projektbeskrivelse, begrænset med karakter, I kan skrive. Så I kan også vælge at bruge de fire siders appendix, som I må have med, hvor I eventuelt kan lave en figur, der viser, hvordan arbejdspakkerne hænger sammen. Men det er helt op til jer selv, hvordan I vil gøre det, så det fungerer bedst for jer. Næste slide, tak. Ja, jeg vil lige høre, om der er nogle spørgsmål her, fordi lige om lidt er det min kollega Mariette Stutnitz, som skal fortælle om risici. Så har I nogle spørgsmål til det, jeg lige har præsenteret? Jeg kan se, at Sara Jæger har et spørgsmål. Ja, jeg vil bare høre, om du kan sige lidt om, eller det kommer senere med den her komposition af konsortiet, af de medlemmer, der er med i forhold til inddragelse af for eksempel udenlandske samarbejdspartnere. Om det kommer senere, eller du kan svare på det nu? Jamen, det kan jeg godt svare på nu. Altså, de må ikke være deciderede partnere, udenlandske forskere, eller hvad det nu kan være, men de må gerne bruges som ekstern bistand. Og der er en kolonne, eller der er et sted i skemaet, hvor I kan angive, hvem der bidrager med ekstern bistand. Og der kan de indgå. Okay. Vi har også nogen, der sender prøver til udlandet, for eksempel. Eller nogen, der har en helt specifik viden for udlandet, så må man gerne drage det med ind, men som ekstern bistand, men ikke som partner. Okay, tak. Så tager jeg over. I skema A, der bliver I også bedt om at gøre rede for risici i forskningsdelen. Og det handler om risici, der kan udfordre gennemførligheden af den planlagte forskning. Og det kan fx være, hvorvidt den valgte metode faktisk egner sig til det, som I ønsker at undersøge. Altså som metoden kommer til at fungere i virkeligheden. I skal beskrive, hvad der kan være risici, og hvordan I vil imødegå det. Og det er helt okay, at der er risici. En måde at imødegå risici på, det kan være, at de involverede partnere er meget erfarne på netop det område, men det kan også være en decideret plan B, hvis noget ikke kan lade sig gøre. I bliver også bedt om at gøre rede for tekniske risici, og det handler om risici i forhold til udvikling af projektets output, altså om for eksempel den robot, man har udviklet, kommer til at virke, eller om der er et eller andet, der kræver særlige tilladelser. Og igen, det er helt i orden at have risici, det er bare de bliver håndteret. Og projektet bliver bedømt på, om det er sandsynligt, at det kan gennemføres med de valgte metoder, om I har tænkt det godt igennem, og vi har de faglige kompetencer med i teamet til at få det til at lykkes. Og så tror jeg, vi skifter igen. Var der nogle spørgsmål til risici? Det ser ikke sådan ud. Så fortsætter jeg med den del, der handler om, at I skal forholde jer til de økologiske principper og de økologiske regler. Og jeg har lige taget en kopi lige fra ansøgningsmaterialet. Og det handler om, at I skal fortælle os, hvordan arbejder projektet inden for rammerne af de økologiske principper. Og jeg kan anbefale at gå ind og læse om de økologiske principper, især i forordningen, hvor de er mere konkrete i EU's økologiforordning, hvor de er mere konkrete. Eller lyt til den video, som min kollega har lagt ud på EIKOFs hjemmeside. Det kan også være en overvejelse værd, hvis I ikke kender så meget til økologi, at få en med ind i projektgruppen, som arbejder med økologi, eller spørge en til råds. Vi ser tit, at ansøgninger, hvor hvor ansøger forsøger at, kan man sige, at vise, hvordan projektet passer ind i alle de fire grundprincipper, som jeg fortalte om i del 1 af det her møde. Og det er sådan set ikke meningen med det. Meningen er, at I ligesom skal sige, hvor er det, vi arbejder. Og det kan jo godt være inden for retfærdighedsprincippet, men ikke for nogle af de andre principper, eller det kan være kredsløbsprincippet. Så er det helt ok. Det vigtigste er, kan man sige, at de viser tydeligt, hvor er det jeres projekt arbejder. Det gør ikke projektet eller ansøgning bedre, at de ligesom viser, at det passer ind i alle fire principper.
Men gør jeg nogle gode overvejelser, reelle og gode overvejelser omkring det. Det er det vigtigste, for vi læser det faktisk, og det gør bestyrelsen også. Næste slide, tak. Så er der det her med overensstemmelse med det økologiske regelsæt. Og det kan jo godt være sådan, at der er nogle delelementer i projektet, hvor at man ikke, kan man sige, forskningsmæssige grunde, eller det kan være alle mulige grunde, ikke kan overholde reglerne. Og det kan også være, at noget af materialet, for eksempel hvis man skal lave forsøg på en mark, så kan det jo godt være, at den ikke er certificeret økologisk, men at den drives økologisk forstand. Så på den måde, så kan det sagtens blive accepteret, men det vigtige det er, at det bliver beskrevet tydeligt her. Vi ser også ofte ansøgninger, hvor ansøgere skriver meget kortfattet, at man selvfølgelig overholder det økologiske regelsæt. Men det behøves jo faktisk ikke at være tilfældet. Det kan jo være, at man også forsøger at skubbe til reglerne og arbejde med et projekt, hvor man gerne vil ændre reglerne, og hvor man egentlig arbejder med noget, som ikke pt. Er tilladt i det økologiske. Når det så er sagt, hvis man bruger metoder eller materialer, som ikke er økologiske, så er det vigtigt, at man samtidig også giver sig tid til at overveje, vil det have effekt på resultaterne? Vil det have effekt på det økologiske jordbrug? Så det er altså vigtigt, at I kigger på det også. Altså vil resultaterne kunne bruges alligevel i det økologiske jordbrug, selvom det ikke er lavet i overensstemmelse med det økologiske regelsæt? Men det er altså muligt, at ikke alt skal foregå under certificerede økologiske forhold. Ja, det var det, jeg havde for det, til det her. Er der nogle spørgsmål? Det ser ikke sådan ud. Det ser ikke sådan ud. Så går vi lige over til Merete igen. Ja. Ja. Her kan I se et lille klip fra skema A. Og vi skal tilbage til det spiderweb, som jeg gennemgik tidligere. I det her skema, der skal I kvantificere de effekter, som vi forventer af projektet. Og hvis effektskemaet ikke kan udfyldes for mindst én grøn effekt og for én økonomisk effekt, så er det som udgangspunkt ikke et organic RDD-projekt. Og så skal I måske overveje, om det er det rigtige sted at søge. Det vigtigste, når I udfylder de her effektskemaer, det er, at de er realistiske, og I skal gøre rede for, hvorfra I har tallene. I bliver bedt om at gøre rede for det, I har skrevet, når projektet er afsluttet. Og nu når vi læser ansøgningerne, så gennemgår vi jeres beregninger. Som udgangspunkt er det kun projektets primære grønne effekt, som skal beskrives og kvantificeres. Men hvis projektet er for eksempel helhedsorienteret, så kan det godt have flere ligestillede effekter, som alle kan kvantificeres. Andre ikke primære effekter kan beskrives i prosa, og de indgår også i den samlede vurdering. Næste slide. De grønne effekter. I skal beskrive mindst én grøn effekt, og husk, at en effekt kun vil beskrives under et kriterium. De kan godt lappe lidt over, men så må I vælge det, der er mest relevant for jeres projekt. Og husk, hvis det er et type 2-projekt, så skal den grønne effekt være samfundsgoder. Det må også godt være de andre, men i hvert fald samfundsgoder. Næste slide. Så kommer vi til de økonomiske effekter. For type 1-projekterne skal I gøre rede for mindst en økonomisk effekt, og det kan være proveny, eller det kan være videre økonomisk effekt. Og proveny, det er altså indtjening fratrukket omkostninger, det er altså nettoindtjening i kroner, og det må ikke forveksles med omsætning. Vær omhyggelig her, og her begås der rigtig mange fejl i ansøgninger. Hvis I er i tvivl, så spørg os. Og næste slide. Det er den videre økonomiske effekt. Og det er den økonomiske effekt, der gælder for kredsen uden for projektdeltagerne. Så den videre økonomiske effekt er den årlige økonomiske effekt for hele fødevaresektoren i Danmark ved en
og stiger et stort realistisk udbredelse af projektets resultater. De videre økonomiske samfundseffekter, som biodiversitet og forbedret vandkvalitet, luft, jordkvalitet og øget sundhed og velfærd, det kan beskrives i teksten og skal, hvis det er muligt, kvantificeres. Og de videre økonomiske effekter kan også godt være relevante for type 2-projekter. Det var alt for de her effektskemaer. Er der nogle spørgsmål til det? Det ser ikke ud til, at der er nogen spørgsmål. Så vil vi gå over til kommunikationsdelen, som vores forskningsformidler Anton fortæller lidt mere om. Ja, tak for det. Ja, jeg skal fortælle om kommunikation og leveringer, som jo har til formål at sikre, at projektets resultater og anbefalinger kommer ud at arbejde. Og det er vigtigt at have det med i overvejelserne i jeres ansøgning, fordi projektet bliver, som det også er nævnt, tidligere bedømt på evnen til at inddrage, kommunikere og formidle projekternes resultater og anbefalinger til de relevante målgrupper. Ja, næste slide. Så i ansøgningen, der er det vigtigt at beskrive målgrupperne og så formålet med den kommunikation, I tiltænker til de konkrete målgrupper. Og her er der nogle eksempler på målgrupper. Det kan være beslutningstagere, der skal bruge løsninger eller anbefalinger på nogle udfordringer. En anden målgruppe kunne også være faglige miljøer. Og det er selvfølgelig vigtigt at være så konkret som muligt i det. Og så kan det også være brugere, forbrugere og offentligheden, som skal have beskrevet, nytte for den forhold til den enkelte bedrift eller mere sådan samfundsnytte. Og i jeres projekt, som Marete var inde på, da hun talte om spiderwebbet, der er det en god idé at inddrage repræsentanter for relevante målgrupper i løbet af projektet. Og det kan være som projektdeltager, men også som en følgegruppe. En anden måde at inddrage på kan også være med feedback fra workshops, eller ved at afholde temadag og så videre, som jo også er formidling i sig selv, en temadag. Og her er der nogle konkrete eksempler på, hvad leveringer kan være, altså hvad kommunikation og leveringer kan være, som skal udfyldes i skema B, når I skriver ansøgningen. Og det her er ikke en udtømmende liste, men det kan være temadage, det kan være webinarer, og så selvfølgelig videnskabelige artikler. Det kan også være markvandringer og populære videnskabelige artikler til fagmedier eller pressemeddelelser, der måske skaber noget omtale, video eller oplæg til kongresser og konferencer. Og som det blev sagt helt til starten, så bliver projektet bedømt på de leveringer, der er beskrevet i forhold til projektets budget. Og på det næste slide, som kommer her, der vil vi bare lige hurtigt vise, hvordan skema B ser ud, hvor man lister leveringen, og hvad for en type levering der er. De koder, der står der, dem kan man læse mere om i vejledningsskemaet, som er på vores hjemmeside. Og så ligesom beskrive typen og målgruppen, og hvem den er til, og hvilken kanal, og hvilken metode, du har tænkt at bruge for at få budskabet, eller hvad du vil formidle ud at flyve og ramme de rigtige. Næsten. Og så her i ICOFS, der følger vi projekterne, vi støtter også projekterne i et vist omfang med kommunikation og formidling. Og det, der ligesom skal være, det er, at der er sådan en promovering af projektet ved opstart, kan du se, og så er der formidling af resultater og anbefalinger ved afslutningen, men selvfølgelig når resultaterne foreligger, er det bedst at kommunikere der. Og det vi gerne vil have, eller det vi forventer, det er, at der er formidling enten på en måde, som projektet selv løser,
eller via iCrofts egne kanaler minimum, og det skal så være minimum en gang årligt, både på dansk og på engelsk. Man kan sige, det må gerne være det samme kommunikations- eller formidlingsprojekt på produkt, der oversættes fra dansk til engelsk, så tæller det for en dansk og en engelsk. Og igen bare eksempler, altså det kan være klummer i fagmedier eller artikler, der bliver skrevet, så er der folderen her, som jo kommer som opstartsformidlingen, video og så videre. De primære kanaler, som vi stiller til rådighed iCrofts, er iCrofts.dk, hvor projektet jo får en projekthjemmeside, som skal holdes opdateret. Det er os forskningsformidlere her, der opdaterer projekthjemmesiden, men projektlederen eller projektdeltagerne, der føder indhold ind, eller vi formulerer det i samarbejde. Og så har iCrofts så også et dansk og et engelsk nyhedsbrev, og vi har vores sociale medieprofiler, som vi også stiller til rådighed og også kan hjælpe med at formulere ting til på baggrund af noget, projekterne leverer. Ja. Ja, så lidt om projekternes forpligtelser. Derefter I holder projektmøder, så skal vi have tilsendt referater fra projektmødet, og vi iCrofts deltager med en repræsentant en til to gange om året, mindst en gang om året, i det omfang, der det er muligt. Og så alle de publikationer, projektet leverer, de skal lægges i Organic ePrint, som jeg fortæller lidt mere om her senere hen, men det er et åbent online-arkiv for forskning i økologisk jordbrug og fødevaresystemer. Og så afholder iCrofts også et årligt møde for alle Organic RDD-projekter, der er i gang til vores forsknings- og innovationsværksted. Og her der skal projektet deltage med en projektleder og en til to projektdeltagere, hvor vi ligesom bringer projekterne sammen, og der er mulighed for at give hinanden sparring på de projekter, man har. Måske endda få idéer til nye projekter og skabe nogle synergier eller idéer eller få noget feedback. Så skal projektet også lave en årlig status rapport og en slutrapport, som bestyrelsen gransker, læser igennem. Ja. Og så som jeg sagde lige før, så her en lille gennemgang af, hvad Organic ePrints er. Det er simpelthen det er et online arkiv for forskning i økologisk jordbrug og fødevaresystemer, og der er lige nu mere end 30.000 publikationer, der ligger på Organic ePrints, og det er det er både videnskabelige og populære artikler, det er rapporter, præsentationer, projektbeskrivelser også, og det er nyhedsbreve og bøger og andre typer af publikationer. Og hver publikation, når man uploader den til Organic ePrints, så skal man også lave et kort resume, som så kommer med, og det indeholder oplysninger om forfatter og kontakter og detaljer om udgivelsen og peer review status, emneområde og så videre, sådan, så der er både selve dokumentet eller selve publikationen, men også en masse metadata om publikationen, og i og med at det er åbent, så er det jo tilgængeligt for hvad skal man sige, den store verden, der går ud og søger på det, så det er også en måde at få at lægge det ud og gøre det åbent på. Ja. Og det var egentlig det jeg havde at sige om kommissionsformidling, og så også om Organic ePrints her. Så vil jeg høre, om der er nogle spørgsmål til det. Det lader ikke til. Så vil Henriette fra GUDP lige tage over. Ja, jeg håber, I alle sammen kan høre mig. Det kan vi. Og jeg skulle snakke lidt omkring vores skema B. Og jeg tror, den første slide, den har du den, Janne, omkring maksimale tilskudssatser. Ja, det har lige gik lidt for hurtigt ud.
Men jeg kan i hvert fald starte med at sige, at alt det, som jeg egentlig vil fortælle jer i dag, det er også noget, der står i vejledningen, og det vil jeg selvfølgelig også råde jer til, at når I udfylder ansøgningen, og især skema B, så har I ansøgningen, eller hvad hedder det, vejledningen liggende ved siden af jer. Men vi vil starte med at kigge på de her maksimale støttesatser, hvor I kan gå ind og se, at afhængig af forsknings- og vidensformidlingsorganisation, de små virksomheder, mellemstore virksomheder og store virksomheder. Små virksomheder er virksomheder med under 50 ansatte. Mellemstore virksomheder er virksomheder med 250, maksimalt 250 ansatte, og de store virksomheder ligger ud over det. Og samtidig så kan I gå ind og se under forskningsdelen af det, at hvor man passer ind afhængig af, hvad det er for et projekt. Men ude i venstre side, der kan I se altså forskningsdelen, udviklingsdelen og demonstrationsdelen. Der skal lige knyttes den kommentar at til demonstrationsdelen, at har man med AQUA-projekter at gøre, så kan de udelukkende få til udviklingssatsen. Det vil sige, at de kan ikke opnå de 70%. Og den næste slide, der har jeg lige kort skitseret, hvad det er for nogle ting. For dem, der nu har prøvet det her før, så er der nogle ændringer i forhold til de foregående år, som man lige skal være ekstra opmærksom på. Alle deltagere, inklusiv vores forskningsinstitutioner, skal have proportionalitet på alle udgiftsposter. Skema B er lavet sådan, så det skulle gerne give sig selv. Det har hidtil været sådan, at man kunne, der ikke nødvendigvis for forskningsinstitutionens vedkommende skulle være proportionalitet, men den mulighed er simpelthen taget ud af skema B. Med hensyn til UH, så er der forskningsinstitutionerne, inklusive de private forskningsinstitutioner, som er nyt for 2024, kan opnå 44% af alle udgifter i UH. Private virksomheder kan få mellem 18% og 30% af lønudgifterne i UH. Beregningsgrundlaget for UH skal dokumenteres, når det ligger over 18% ved udbetaling. Og tredje ting, som er nyt, det er, at der er, som er bekendt, at der er revisorerklæring i forbindelse med udbetaling af tilskud. Dog er det sådan, for de tilsatshavere, der anmoder om udbetaling på 100.000, eller derunder skal anmodningen om rette og slutudbetalingen ledelsespåtegnes. Det vil sige, at der behøves ingen revisorerklæring. Man skal dog være opmærksom på, at der skal være enighed i projektgruppen i forhold til udbetaling, og som udgangspunkt kun én gang årligt. Og det skal altid være ledsaget af statusrapport eller slutrapport, når man når dertil. Og så vil jeg lige prøve at se, om ikke jeg kan få det til at virke med at dele skema B. Så hvis jeg nu får lov at tage kontrollen over og får lov at dele. Men det I kan se, det er det startbillede, I meget gerne skulle se, når I går ind på skema B. Og det I skal starte med, det er at aktivere indholdet heroppe for at få det til at virke med hensyn til makroer. Og så skal man åbne publikationen. Og så vælger man, om det er et individuelt projekt eller et samarbejdsprojekt. Nu prøver vi at vælge for samarbejdsprojekt her. Og så kommer I ind i det billede her, og det er så der, hvor I kan se, førhen der var derude i højre side et proportionalitetsskema, som så er taget ud nu. Den øverste del, som er helt grøn, der kan I se, at det er den regner automatisk op det totale budgettet. Og det vil I ikke være muligt at gå ind og skrive i. Men man kan gå ned og starte ud med hovedansøger. Skrive navn. Nu lægger vi bare lige noget ind, så I kan se, at der sker lidt. Og så er der aktivitetstypen. Der vælger man så igen, om det er forskning, udvikling eller demonstration. Og hvis ansøger har flere eller bidrager med mere, så skal man lave et delbudget for hver enkelt af dem. Nu tager vi så lige en udviklingsdel.
Og så går man ind her og vælger størrelsen på selskabet eller på virksomheden, eller man, hvis det er et forsknings... Nu tog vi så et stort her, og der kan man så se, at OH-procenten på de 30%. Det man så går ind, og så begynder man ellers her at taste, hvad det er, man skal have med ind med hensyn til lønomkostninger. Der skal man være opmærksom på, at er man virksomhedsejer, der ikke er på lønningslisten, så er det maks 350 kroner. Årsnormen skal man også lige være opmærksom på, at den er nedjusteret fra 1648 timer til 1642 timer i 2024. Men vi lægger nogle beløb ind her, så I ligesom kan se, hvordan det er. Med hensyn til lønomkostninger, så er det sådan, at ude under det, der hedder specifikationer, der skal de udspecificeres, og det er vigtigt i forhold til, når vi laver budgetgennemgangen, som vi skal administrere fra GUDP's side, og derfor er det vigtigt, at man lige dokumenterer og skriver herude, hvem det er, og til hvad teamsatser. Så er der eksterne omkostninger, og der skal I igen være opmærksom på, at som udgangspunkt, så er universiteterne, så er de vurderes de som være dem med den højeste ekspertise, men det kan være nødvendigt, hvis man, som der også blev sagt tidligere, har en udenlandsk forskner en eller anden, så skal man skrive det ind under eksterne. Men igen, ude under specifikationer, er det meget vigtigt, at I beskriver, hvem det er, og hvad arbejdet går ud på. Ligesom, hvorfor er det, man skal bruge den her eksterne bistand, og samtidig skriver en teamsats. Nu kan vi skrive noget beløb ind her. Så er der øvrige omkostninger. Og det er materiale, der er nødvendigt for, at projektet kan gennemføres. Husk at specificere. Jeg er godt klar over, at man kan ikke specificere alt, men som udgangspunkt plejer vi at sige, at vi dækker ikke uspecificeret drift, for eksempel i laboratorier og sådan noget, det hører under OUH. Men under specifikationen skriv de tre dyreste, de tre vigtigste i parentes her bagefter, så I ligesom, vi har en fornemmelse af, hvad er det egentlig, man... ønsker tilskud til. Ofte så ligger der også noget som møder og konferencer, og der skal vi gøre opmærksom på, at konferencer dækkes kun så frem, der bliver præsenteret. Det vil sige, at man kan ikke deltage hele projektgruppen i en konference og så få dækket, medmindre alle præsenterer. Der ydes ikke tilskud til studieture og uddannelse. Så er der projektmøder, skriv antallet af projekter og med hensyn til kørsel, så er det statens laveste takst. Men nu sætter vi også lige ind her, så har vi lidt at kigge på. Så er der apparatur og udstyr. Vær opmærksom på, at som udgangspunkt, så er det ansøgeren selv, der står for de her ting, men der kan være noget projektrelateret udstyr, der skal købes ind. Og igen, specifikationerne derude er rigtig vigtige. Få skreven, beskreven, hvad er det, det her udstyr skal bruges til, og hvorfor er det, at GUDP skal yde, og iCroft skal yde det her tilskud. Og når man har som udgangspunkt udstyr og apparatur, så skal der en skrabværdi på, altså en gensalgsværdi, og der findes i vejledningen også en tabel over, hvordan man nedskriver de her værdier. Der kan også være udstyr, der måske skal stå til 0, men så sæt 0 ind og skriv, hvorfor man vurderer, at det her udstyr eller apparatur ikke har nogen værdi efter projektets udløb. Og så skal man lige huske, at når man sætter skrabværdien ind, så skal der et minus foran, for ellers så... så spørger vi ind til, hvorfor det ikke ser rigtigt ud. Så det skal man lige være opmærksom på. Så kommer der en af, så er der den, der hedder indtægter. Det er ikke en, vi ser så tit, men det kan være salg af nogle produktprøver, det kan være prototyper, det kan være salg af mælk, hvis det er et mælkekvægsprojekt.
men det skal selvfølgelig anføres her. Så er der revisoromkostninger. Det giver vi selvfølgelig også til, og som jeg sagde, så er der det nyt i år, at har man udbetalinger under 100.000, så skal der en ledelsespåtegnelse og ingen revisorerklæring, men at alle anmodninger skal følges af en status eller slutrapport. Og samtidig så skal man have enighed i projektgruppen. Og det gør jo selvfølgelig, at det er lige en forventningsafstemning, som er hensigtsmæssig at tage. Og det her, det er selvfølgelig nogle regler, som står i vejledningen, men også i bekendtgørelsen. Så er der OUH'en hernede, og der kan man sige, at der skal I være opmærksom på, at de 30% står fast. Den procentsats kan man ikke ændre. Men der vil stå en rest derop. Så kig ind i, hvad er det, man vurderer, man kan få under OUH. Og man kan så se lige under OUH-procenten, der står det, der hedder OUH-rest, som jo egentlig er de 30% ud af støttebeløbet, som er det maksimale, man kan få. Og hvis man vurderer, at man egentlig kun kan dokumentere en mindre eller lavere sats, så skriver man det beløb ind på OUH'en, og så er det det, der kommer i den sidste ende. Men det vil blive kontrolleret, og der skal dokumentation på, når I beder om udbetaling. Så er der udfyldelse af, ja, jeg skal lige sige, at man skal selvfølgelig være opmærksom på os her og få sat de timer på, som det drejer sig om, og som man selvfølgelig også har skrevet ud i specifikationen. Det timeantal her, det skal I have med over i Gantt-diagrammet, hvor man selvfølgelig skal skrive antallet af timer ind for hver arbejdspakke. Og det totale timetal, der ligger fra Gantt-diagrammet, skal selvfølgelig stemme med det totale timetal, der ligger over i totalbudgettet. Og det samme er egentlig gældende med økonomien og budgettet for hver enkelt arbejdspakke. Det totale skal passe med det, der står i totalbudgettet. Og så er der selvfølgelig overensstemmelse med aktivitetstyper og leveringstyper. Man skal være op på, at har man søgt demonstration, så skal der selvfølgelig også være demonstrationsaktiviteter herover. Og så er der så definitionen, men den har Anton været inde på, at demonstrationen i den her sammenhæng er formidlingsdelen. Så tror jeg sådan set, at jeg har været det igennem, så jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål. Så er I meget velkommen til at stille dem. Så skal jeg se, om jeg kan svare på dem. Ja, Christine. Ja, det var lige et spørgsmål til det her med demonstration. Det kan godt være, at jeg skal have den igen. Kan I prøve lige at specificere ud, hvad der er udvikling og hvad der er demonstration? I sådan lidt mere detaljer for mig. Jamen demonstrationsdelen er selve formidlingsdelen af det, altså det her omkring artikler og af workshops, noget åbent hus. Og ellers så står der også, det fik jeg faktisk heller ikke lige sagt, at der er faktisk inde i selve skemaet her, der er der nogle eksempler på, hvordan man udfylder de her skemaer, og de kan faktisk være rigtig gode og også lige at gå ind og få læst, hvis man bliver i tvivl. Og med hensyn til leveringerne, så vil jeg altid gå ind og se, at under forskningsdelen, udviklingsdelen og demonstrationsdelen, der kan I se de leveringer, der er, og de forkortelser, I skal bruge. Så der er egentlig også en rigtig fin beskrivelse af det, og det er der også inde i selve vejledningen. Jeg ved ikke, Anton, om du har nogle kommentarer også til Christines spørgsmål.
Nej, det har jeg ikke. Men det, jeg bare lige vil sikre mig, Christine, det var, om du spurgte til forskellen på de tre, altså på anvendelsesorienteret forskning og så udvikling og demonstration, eller om det var sådan specifikt til formidlingen for et projekt. Nej, jeg tror, altså jeg er mere over det der med udvikling og demonstration, hvad der lige ligger hvor. Men jeg tror, jeg har fået svar på det. Altså det er mere hvor vi havner henne med nogle af de der afprøvninger, vi har ude hos landmænd og sådan nogle ting, men det ligger under udvikling, tænker jeg, hvis jeg har forstået det rigtigt. Okay. Ja. Andre spørgsmål? Det ligner ikke, der er flere spørgsmål. Ellers så kan vi også lige samle op. Vi samler op i sidst. Så vil jeg lige stoppe delingen. Det håber jeg, det er noget, vi skal. Det gjorde det. Tak for, godt. Tak for oplægget. Og så går vi lige tilbage til Malene. Yes. Tak for det. Jeg skal lige undskylde. Jeg bliver lige nødt til at gå ud i møde, for jeg kunne simpelthen ikke høre, hvad der blev sagt. Og min skærm ser meget mærkeligt ud, men jeg har slidesene på en anden skærm også. Den sidste slide, det her, det handler om processen efter deadline. Når I nu har fået indsendt alle jeres, alt materialet i god tid der, inden den 6. maj kl. 12, og har fået en kvittering fra GUDP, så kigger GUDP administrativt på det, kan man sige, er alt materialet der osv. Og så derefter, så sætter de ansøgningerne videre til os. Og så ryger de så ud i international review, og det gør de over sommeren. Så der er jo en periode der, hvor tre eksperter skal have tid til at kigge på jeres projekter og blive enige om en fælles evaluering. Så læser IKOFs sekretariatet og IKOFs bestyrelse ansøgningerne igennem, og til sidst bliver der lavet en endelig indstilling fra IKOFs bestyrelse. Derefter så kommer der en høring, så der får I, kan man sige, der får I jo at vide så nogenlunde, hvor i prioriteringen jeres projekt ligger, og det plejer at være i oktober måned. Og så til allersidst, så skal den endelige indstilling fra IKOFs bestyrelse skal så hen til GUDP's bestyrelse, så de foretager den sidste vurdering af projekterne. Så vi regner med, at der bliver givet, I får at vide, hvad der er sket med i forhold til jeres projekterne. Har I fået tilsagn eller ej i løbet af december måned? Så det er en lang proces, den her. Det var det, jeg havde til processen efter deadline. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål til det. Det ser ikke sådan ud. Hvis der generelt skulle være nogle spørgsmål, så er det ved at være sidste chance, fordi vi er ved at være færdige for i dag. Selvom det ikke har taget helt så lang tid, som vi havde forventet. Men ellers så vil vi gerne sige tak for jeres tid, og vi håber, at I har fået mod på at sende nogle gode ansøgninger. Jeg vil lige gøre opmærksom på, at der også er et fysisk møde, som nok måske ikke er relevant for jer, der har været med her, for indholdet vil være nogenlunde det samme, men hvis I har nogle kollegaer eller bekendte, der kunne være interesseret, så er der et møde på Roskilde Universitet den 7. i anden fra 13 til 16. Og der var lige et spørgsmål om, stylesene bliver sendt ud, og det gør de. I er altid velkommen til at skrive eller ringe, hvis der er noget, I skulle være i tvivl om. Og ellers så tror jeg bare, at vi vil sige tak for nu.